Første spørgsmål er selvfølgelig, hvor længe har du øvet på den der jubelscene? Jamen, ikke ret lang tid, vil jeg godt sige. Jeg var på vej mod ned og se mine faste støtter derovre, men jeg kunne godt se, at de havde de forkerte hvide trøjer på. Så jeg tænkte, jeg må hellere vende rundt der, så får jeg nok noget øl i hovedet. Så det ved jeg sgu ikke. Så fik vi ned af der mod den anden tribune dernede. Ja, det er lige før, at det var rent déjà vu fra finalen i 2009. Fuldstændig. Jeg ved ikke, det sad lige på ryggraden, jo, lige hvor den skulle hen, og det var jo samme område, jeg scorede fra, og samme side, jeg ved ikke hvad, så skønt. Hvad betyder det her? Altså, for holdet tror jeg, det er vigtigt, at selv på en dag, hvor vi ikke sådan er fantastisk gode, jamen så vinder vi. Og vi skal lige ved at spille den her kamp og spille 90 minutter, og vi skal være klar til på søndag lige meget hvad. Så er det vigtigt bare, at vi vinder. Og jo ser det i forhold til, at vi er et hold på vej mod noget, og vi er på vej mod et mesterskab, vi er på vej mod Champions League. Og så vinde sådan nogle kampe her, det er også vigtigt, selvom man ikke spiller en fantastisk. For mig personligt så er det klart, at jeg er kommet hjem i sommer, og det er vigtigt for mig, at... spørger de om William Kvist derovre, hvad sker der? Hvad hedder det? Men for mig personligt er det klart, at sådan en kamp her er et bevis på, hvor også jeg selv har været, hvad jeg har ønsket at komme hjem til. Vinde mesterskab og spille i parken. Og spille på et hold, som er på vej i den rigtige retning fællesskabsmæssigt, men også at vinde og sådan ting der. Så dejligt, skønt efter nogle år i udlandet, hvor det har været lidt mere... Ja. Og så en pokaltitel, man bliver matchvinder, og så også en pokalfightertitel. Hvordan var det? Ja, det var dejligt, men det er jo, jeg tror at simpelthen, at journalisterne lige tænkte, at nu scorer han endelig, så må han hellere få den der pokalfighter der, det kan vi ikke komme udenom. Skønt, ja, men altså, det kunne ikke have været en bedre dag jo. Altså, jeg må da gå hjem og nyde det. Hvordan skal det fejres? Om det overhovedet skal fejres? Nej, det skal faktisk ikke fejres. Nu skal jeg jo løbe af her, fordi vi har en kamp på søndag, og... det mest irriterende vil faktisk være at spille en dårlig kamp på søndag. Nyd det, have en god fornemmelse i kroppen, og så op og få måske lige et glas vin ekstra op i loungen sammen med drengene. Så tror jeg, vi triller stille og roligt hjemme af. Jeg har min søn her til morgen også. Han kommer nok ind 5:15, så jeg skal være klar der. Og han ved ikke, jeg har vundet, så der er ikke nogen... jeg tror ikke, han skåner mig ikke i morgen. Har han en pokal og en medalje, han kan lege med så? Ja, det skal han nok få lov til. Så du ikke med det? FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.